bedste venner. Gurli venter på sin bedste ven, Frida Får. Hej med dig, Frida. Hej, Gurli. Frida Får kommer for at lege med Gurli. Gurli elsker Frida. Frida elsker Gurli. De er bedste venner. Gurli, hvorfor går du og Frida ikke op på dit værelse og leger? Ja, mor. Gustav vil også være med. Gurli og Frida elsker at lege op på Gurlis værelse. Det gør Gustav også. Nej, Gustav. Den her leg er kun for store piger. Du må altså lege med noget andet. Gurli og Frida vil lege for sig selv. Jeg er en lille bitte feprinsesse. Nu svinger jeg min tryllestav. Jeg forvandler dig til en frø. Gustav kan ikke lide at lege helt alene. Gustav vil også være med. Nej, Gustav. Nu leger jeg med Frida. Du må lege et andet sted. Gustav vil lege med Gurli. Han føler sig lidt ensom. Gustav, jeg har brug for hjælp. Jeg er ved at bage småkager. Jeg skal bruge en til at slikke skålen. Gustav elsker at hjælpe mor med at bage. Men han vil hellere lege med Gurli. Jeg vil være sygeplejerske. Så vil jeg være læge. Men hvem skal så være syg? Gustav! Gurli og Frida elsker at lege læge og sygeplejerske. Og det gør Gustav også. Gurli lytter til Gustavs lunger. Godt, Gustav. Træk sig vejret dybt ind og host. Jeg tror, dit hjerte sidder løst. Du må hellere få plaster på. Luk munden op, tak. Frida tager Gustavs temperatur. Du godeste. Du er meget, meget varm. Du må hellere blive i sengen i 3 år. Far Gris leder efter Gustav. Nej. Hvad er der i vejen med Gustav? Bare rolig, far. Det er noget, vi leger. Gustav er vores patient. Nå, sådan. Må patienten få besøg? Ja, men ikke for længe. Han er meget træt. Småkager! Ja, de er til Gustav. Det er medicin, der kan gøre ham rask. Undskyld, doktor. Kan du hjælpe mig? Jeg har mavepine. Ja, det kilder. Jeg kan høre, det rumler. Du er vist bare sulten, far. Jeg må nok hellere spise en masse småkager, så jeg kan få det bedre. Også mig. Og mig. Og mig. Næh.